Den skal kunne... Hvad, så er det hjemmebagskøkkenet her, videolog. Videolog, hvad dag er det? Det ved jeg ikke, se den kan... Det er... Den kan svæve, så er der nok mel. Det kan den ikke mere. Så skal der mere mel. Det er fredag. Nej, så. Ej, nu er vi ved at døbe strøm igen, mand. Må jeg lige se her. Du sætter Du den, ryster bordet, du mand. sætter den til kablet, hvor den overfører fra en 6 strøm. Hele tiden. Nej, det er ikke det. Det er... computer. Nå, så tager mel. Ej, så skal jeg ikke ud af det lortebord der, mand. Det lyder så. Så tager mel, hvor du nu. Jeg skal lige ind under bordet. Optager det stadig, eller hvad det kan være? Nu er der ikke nok mel på igen. Jeg har også bare puttet et eller andet random i. Så. Jeg vil ikke komme for meget i. Det er fandme hårdt, mand. Hvad så? Semesterbørn i gang her. Jeg får et lortebord til at gøre det på. Jeg har sådan en træbord. Ja, så det. Du skal være med bevæge så meget, det hele det ryster. Ikke? Jeg skal da ikke helt det, hvis det er. Jeg er lige her og kigger på ski, ikke? Men så knækker bordben eller noget. Der er lige til at starte med den her. Så er der bare optager. Det ser faktisk her godt ud, ikke? Det kan nok ikke være det hele, den optager, den ældre. Nogle gange, når du kommer sådan herover mod, så går den lige ud af fokus. Og nu gør den ikke mere. Okay, vi har masser af plads. Okay. Mere mel. Så kan man gøre sådan her, så kan du gøre sådan her. Du skal vise til kamera. Se, den falder fra hinanden, så den er hurtigt klar. Vi skal lige huske, hvis I ser det her, så skal I sende 50 kroner ind til min konto, fordi det er gratis version i baningen. Hvis I ikke gør det, så kommer rockerne efter. Man skal ælte det til gluten, den sidder sammen som sådan en finger, der går sådan her. Nå. Bare se mig. Så når du hiver det fra hinanden, så kan du næsten se det. Og vi drikker... Vi drikker reklame. Sixtus Brau, et eller andet weird. Rolig, mand. Det er helt det ved at falde ned her, mand. Ja, hvad? Det er en lille spasserbord, hvad? Jamen, det er lærer, vi har. Han vil flække det der bord hos den. Ja. Fuck, han er jo skræmmende stærk, mand. Han er sådan rund en på maven, ikke også? Han tager den der kagerulle over sådan et lille stykke fuldstændig frossen, det der butte der, men man står bare selv. Ja. Han går bare hen. Hvad ved du? Lortet dig. Det er altså hårdt at rulle sådan en ud, ja. Men de har også de der rullemaskiner. Det er store butte, der er sådan noget. Ja, det er helt, Der er sådan en stor, kæmpe klub butte, der, ikke? det er jo helt frossen. Ja. Du kan da bare slette det der. Det er meget... Faktisk ikke. Ja. Optager du? Ej, nu trykker jeg skip for helvede, mand. Hvor er det fast i bordet eller hvad, mand? Ja, tak, mand. Kan du ikke flytte den, der ligger i midten? Kan der kun være 4, eller hvad? Der var ikke sådan noget med dig, jo. Så må du lave noget mere. Hvad er det? Det er bare det der. Det har jeg ikke set her. Jo, du har. Sæt noget startkampagne. Oh, ja. Colonists, former government, cease to exist. 1. Colonists, former government, cease to exist. 2. Colonists, former government, cease to exist. 3. Colonists, former government, cease to exist. 4. Colonists, former government, cease to exist. 5. Colonists, former government, cease to exist. 6. Colonists, former government, cease to exist. 7. Colonists, former government, cease to exist. 8. Colonists, former government, cease to exist. 9. Colonists, former government, cease to exist. 10. Colonists, former government, cease to exist. 11. Colonists, former government, cease to exist. 12. Colonists, former government, cease to exist. 13. Colonists, former government, cease to exist. 14. Colonists, former government, cease to exist. 15. Colonists, former government, cease to exist. 16. Colonists, former government, cease to exist. 17. Colonists, former government, cease to exist. 18. Coloni
Bollemanden han er lige gået på pause. Han står derovre. Hvem er der? Kælling. Der er en bold. Så er pizza. Nå. Så skal der være rundt, nu må du lige. Jeg kan ikke gøre sådan med den er ikke... Hallo, man. Kamera, det flyver Fucking bare rundt. voldsom bevægelse, man skal til det her. Der er sådan en betonbord i, hvor langt råd og sådan noget, mand. Så nu er han ved at dø, nemlig. Jeg skal spise de der boller der. Jeg er hovedet stadig væk. Ja, det går med dig. Det er sådan nogle kæmpe, sådan nogle tykke træbord. Han går og snotter ned i bollerne normalt. Det giver ekstra smag og sådan. Ja. Så skal vi have alt det her, det skal være nedenunder. Det må jeg ikke være på. Det er lidt svært at gøre, men der er for varmt herinde. Den der større. Det er for varmt, vinduet er åbent. Den er lidt større end den der. Altså vi laver boller, ikke også? Så kommer der sådan noget spasmusik. Kan du filme ned i ham her, eller hvad? Hvad laver du? Hvad lavede du? Lukke lige røven på den der Xbox. Simmer det stadigvæk, eller hvad? Sådan en i hovedet, eller hvad? Men der er jo ikke se noget, jo, mand. Men der er ingen, der kan se noget. Kronisk Vesterland. Så. Der er noget æg. Tilbage. Hvad står derinde? Ej, det er lortecomputer, mand. Jeg kan bruge den anden skål, så. Det er det ikke godt. Og en mund fuld vand. Se de fine boller. Så de 3 derovre, de er godt lige hinanden, men den 3. derovre, han må ikke være med. Han er endelig for stor. Jeg har ikke rigtig noget mål, du må med. Ah, det er på gefylden. Så man kan også se, hvad ham der, han laver det en lang. Den går helt ude af fokus, synes jeg. Det er lortekamera. Har I overhovedet fået en tur af lejligheden? Det tror jeg faktisk, ikke. Køler? Jamen det er seriøst. De har fået den 3 gange eller sådan noget. Nej, jeg får den lige en gang til. Køler? Der er ikke nogen pizza. Og verdens tyndeste... så må du bruge en gammel. Og verdens tyndeste drikkeyoghurt. Koster fandme et formue. Og verdens billigste hvidløg. God mælkechokolade. Sådan her, det er sådan her, vi døber boller i øst. Vægtboks. Fjernsyn. Seng. Man kan godt se, hvilken side der er min, ikke? Herovre. Kronisk fast langrod. Herovre. Total nice. Total nice. Ja, i dag. Ski. Nej, det ved de ikke noget. Nu gør det sgu da. Snakker du om, og så laver vi lige sådan en mark med fyldningen. Og så var det helt andet til. Ja. Jeg har lavet badeværelset af det. Og skal også lige hæve. Vi blev låst inde, mand. Se sammen. Det skistøjler. Og alt muligt flasker uden pant på. Rigtig lort. Så vi ikke gennem dem. Og outside. Outside. Ah, det regner lidt. Det er vådt med strømsokker her.
stedet. Stort sted. Og herud så ud til vejen. Kan I lige få lov til at se. Hele mine strømper bliver håret. Her. Hyggeligt sted. Hvad så bagmester? Nej, mere så hænder han. Nå. Nu skal jeg lige her igen. Har du filmet det her? Ja, filmer her. Vi er stadig i gang her. Og hvad vi lige skal sige, inden vi holder pause. Og så tjekker lige dem her, hvor jeg fandt verdens sejeste simpelthen. Og det her, det er sådan en pude, man skal sidde på. Nej, det skal man ikke sidde på. Sej svejserkniv. Det er en svejserkniv. Det er en svejserkniv. Det er der. Og Du skal zoome med på det jo. Ja, sidst. Giv mig den der. Se, Swiss. Swiss made. Rigstof. Bedste vodka med Red Bull. Ny bowlerback. Ja, det er ikke bare... Så er der lige en mini-update på bageprojektet. Bagermesteren, han kigger lige til brødene. Vi blev enige om, at vi skulle lave nogle store boller, ikke? Jeg ved ikke, om I kan se det der. Men det er blevet nærmere kæmpe brød eller sådan noget. Se i forhold til hånden. Og Mike, han synes kun, der var nok dej til 4. Så, men nu venter vi lidt. Og så ser vi på dem, når vi er færdige. Ja, lidt det er albinoboller. Ja. Det er en ny opskrift, albinoboller. Og lige nu sad vi og beklagede os over, at der ikke er nogen bjerge og ordentligt lort i Danmark. Pisseirriterende. Jamen det gør jeg også lige nu her. Og så sad vi lige og hørte på noget humleridderne og noget andet her. Så skal vi lige finde noget nyt og putte på. Og det er spændende at glo på mine fingre åbenbart, tror jeg. Lad os se her. Ja, får man ikke noget for at dobbeltmande nogen? Jeg kan da se, at jeg skal klippe en negl. Vi ser tommelfingeren her. Ja, vi har jo hørt malerjern. Vi skal høre hvor blev den af? Hvor blev den af? Hvor er lejrebål? Lejrebål, lejrebål, lejrebål. Nej. Hvor er den anden? Hålebringe hyggen. Ja, det er den. Vi ser, hvad Michael laver. Hvis jeg skal komme med Redstone, så kører jeg bare lige rundt om hjørnet og skyder med bulseren. Det er sygeskærmen. Kom nu, dræb nogen, mand. Kom så. Action. Splatter. Ej, du dør. Heldig. Det var held, det der. Ej, det var også held. Fandme heldig han er. Kan I se, hvor heldig han er? Det var nærmere der. Han splattede. Kom on! Kom så! Execution. Det er også sådan bare hurtigt nærmere. Boomer. Der er hele tiden nogen, der skyder på dig et eller andet sted fra. Fucking her, og det er det hele, mand. Ja. Ja, det var fandme heldigt, det der. Hey. Det skyder. Kom nu, du render rundt det samme sted i kamera. Hvad fanden er det for noget? Det er giver så ikke det ud på. Nej, hvor fanden ikke ud. Der skal man bevæge sig konstant. Sådan,
Ja, okay. Han prøver bare at begå suicide nu. Ah, han er down, he's down. Der kommer nogle teammates. Nej. Og kæft, hvor så du ud, som om du rippede hurtigt op, mand. Ja, jeg har også set den på laven. Nå. Kom her, fucking nakker. Så snider han bare sådan noget, som bare skal trykke 2 gange på A for at komme op igen og sådan noget. Fucking noob, mand. Jeg fanger jo våbenkæde, selvfølgelig. Ja, det går med dig. Også det ham der, mand. Vi andre gør det på reale, lige online mod psykopater. Se hvor dårlig han er, bliver smadret af botsene rundt om hjørnet. Buuuh. Jeg har været liv i... Nå, men vi dårligt det med det der bageri. Vi vender lige tilbage om 5 minutter. Update på projekt Boller. Og de er nok færdige. Vi skal lige se om de er færdige. Vi glemmer lidt tid på dem. Ja, vi glemte også at finde en opskrift. De blev bare lavet på gefylen. De fik gefylen. Kæft, de varme. Jeg tror, det er lidt hule inden, måske. Det er også en lorteovn, den der, mand. Wow. Nej, det er fint nok. Så man laver med boller. Finder. Kæmpe boller. 20 kroner stykket. Den er med her. Det er altså ikke helt dårligt, det her, ikke? Det er faktisk okay. Nu gør man det, mand. Nu er kæmpe store, mand. Monsterbold. Ja. Nej, jeg skal æde dem nu. Ja, det er nok det, vi ender med. Fuck det, man. Jeg skal da æde dem nu, men jeg lige lavet dem. Jeg tror,